Så er du sprællepige. Kan vi lige have en godbid? Se her. Kan du prøve at tage det? Ja, hvad er det? Ja, den vil jeg gerne have. Man kan mange ting, når man får godbidder, mens. Ja, det kan man. Så finder man sig rigtig meget i vores Silke. Ja, det gør man. Ja. Er der flere? Nej, der er ikke flere. Du skal vente på, at du er færdig. Så får du flere. Så skal du op og stå.